بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. والشمس وضحاها. Jeg sværger ved solen og dens morgenskær. والقمر إذا تلاها. Og ved månen, når den følger den. والنهار إذا جلاها. Og ved dagen, når den lader den skinne. والليل إذا يغشاها. Og ved natten, når den tildækker den. والسماء وما بناها. Og ved himlen, og hvad der har bygget den. والأرض وما طحاها. Og ved jorden, og det, der har bredt den ud. ونفس وما سواها. Og ved en sjæl, og det, som har formet den. فألهمها فجورها وتقواها. Dernæst indgivet den dens fordærv og dens Guds frygt. قد أفلح من زكاها. Så sandelig ved den, som renser den for succes. وقد خاب من دساها. Og sandelig fejler han, der demoraliserer den. كذبت ثمود بطغواها. Thamud-stammen fornægtede gennem deres overtrædelser. إذ انبعث أشقاها. Da den ondeste af dem førte sig frem. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Hvorefter Allahs sendebud Salih sagde til dem: Dette er Allahs hundkamel, og denne dag er dens drikkedag. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Men de nægtede at tro ham, da han sagde, at det var Allahs ordre, og skar haserne over på den, hvorfor deres herre knuste dem for deres synd og udlignede med den. Og han frygter ikke konsekvenserne deraf.